Højopvej er i disse dage totalt spærret for trafik. Det skyldes, at man i området længe har oplevet, at ved kraftig regn poppede dækslerne af ind i Højrup. Og det er en træls situation, og ikke holdbart. Så derfor så har vi lavet det her projekt, hvor vi går ind og laver et lille bassin, som fungerer som en stødpude til den her store vandmængde, der bliver pumpet herop. Og så styrer vi vandmængden, der kommer videre ned gennem byen, via den her vandbremse. Så vi har styr på, hvad der kommer videre herfra. Som man kan se ned i hullet her, så er der gravet ud til ledningen. Der, hvor gravmaskinen holder derhen, det er der, hvor projektet det stopper. Og hvor at brønden med vandbremsen den kommer til at være. Så den her bassinledning, vi skal have ned og ligge, den starter herfra, hvor vi står her, og slutter nede ved gravmaskinen. For Fredericia spildevand er det da en af de mindre opgaver. Det tager små 14 dage, så er vi væk herfra igen. I Højrup har man valgt, at det bliver en plastikledning, der bliver lagt. Fordi det er en plastikledning, vi lægger ned, så kan den fås i forskellige længder. Og vi vælger faktisk at lægge hele længden ned på én gang, de her 12,5 meter. Så vi laver et stort hul, putter ledningen ned, kobler den sammen, og så lukker vi hul til igen og får lagt asfalt. Og netop asfalten kan være en udfordring på denne tid af året. Asfalt kan være en udfordring på den her årstid med de her temperaturer. Men som udgangspunkt, så tager det små 14 dage at lave det her projekt. Gravearbejdet kræver afspærring af hele vejen. Så der er omkørsel, hvor beboerne via skilte bliver ledt udenom. Og det samme gælder alle de landbrugskøretøjer, der kører herud, og busser. Og det er via kommunen, at vi har fået godkendt en skilteplan, som vi kører efter. Gravearbejdet forventes afsluttet fredag den 12. marts.